Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag skal vi sådan lave noget lidt klamt, men måske meget lækkert. Jellybeans. Jellybeans. Fuck. Ej, men så længe der ikke er snegle og snot, så er jeg godkendt. Der er snegle over, der er snot. Så min... nej, det mener du... altså... Det mener du ikke. Så kan du se, hvad der står. Ja. Snot. Og snegle. Ved I hvad alle sammen? I har bare om at like den her video, for jeg kan ikke lide snegle. Nå, sten, saks, papir. Sten, saks, papir. Okay, så bestemmer jeg, hvem der skal starte. Okay, jeg er så flink. Og et sødt hjerte, så jeg skal nok starte. Ja. Nej, du gør det. Nej, kan du nok ikke? Nej, hvor gør det? Hvad foran? Ikke særligt. Hvad er det? Cola og hundemad. Fuck. Okay, alle sammen, jeg tager den her. Får du. Er det 500? Seriously, det smager faktisk af hundemad. Ej, stop. Ej, jeg har bare om at få en god en. Ej, min mund, den er irriterende. Jeg kan bare smage den lige nu. Ej, det er ikke sjovt alle sammen. Det er faktisk ikke sjovt. Tyggegummi eller tandpasta? Ej, jeg mener det faktisk. Jeg har faktisk fået den. Ej, det er ikke sjovt. Ej, please sig du bare får en dårlig, så jeg er glad. Ej, hvor er det ulækkert. Ej. Jeg smager. Min jeg kan smage. Jeg kan stadig smage det. Jeg gider ikke til Frederik mig, så kom. Ej, men for... nej. Ja, Frederik, så cola. Nej, hvad? Cola eller hundemad? Nej, det var... Nej, det er cola. Det var den her. Okay. Det var den her. Det var tandpasta eller tyggegummi. Jeg skal fandme ikke have hundemad. Det var tandpasta. Eller, det er min tur. Jeg føler altid, jeg er uheldig. Altså, men tandpasta, det er okay. Ej, pære eller snot. Jeg håber jeg virkelig, at jeg får snot. Nej. Du spiste den ikke engang. Du spiste den ikke engang. Jeg fik den i min mund. Fy for sig. Okay. Fuck, hvor er det en dårlig smag. Nej! Hvad? Yes! Hvad? Nej! Det er ikke godt. Pære eller snot. Nå, var det ikke den her? Nej. Nå, vel. Okay. Var det ikke? Nej. Hvor? Den der. Tandpasta? Var det ikke tandpasta? Nej. Pære. Fuck det. Lige nu gør vi det for jeres skyld. Ved I hvad, vi skal i hvert fald Jeg vil ikke engang 10 likes. Vi er ikke engang 5 minutter inde i videoen, når vi brækker os alle. Ikke helt, jeg var tæt på. Fuck man, jeg glæder mig ikke. Hvad er det? Tropisk frugt eller snegl? Nej. Hvorfor vi... Du spiste den ikke! Du spiste den ikke, din. Jeg smager på den, altså. Du skal tygge den. Ja, faktisk. Hvad gør jeg, Frederik? Det skulle da enormt, og så skal du gøre det igen. Okay. Tak, mand. Man kan sgu da ikke bare slikke på den. Det skulle da ikke, så kan man ikke smage den. Hvad var det? Den her. Hvad er det? Er det verdens? Kan... Hvad er det? Hvad lige sig lige. Hvad er det? Jordbær eller Carolina Reaper? Verdens stærkeste. Husk ingen mælk. Okay, Frederik, tænk på, hvis jeg også lander på den, så ved jeg, hvordan det føles. Jamen, det gør jeg ikke. Kom nu. Nej, det er snegl. Nej, det er banan og blæksprut. Er det blæksprut? Ja. Den kan jeg godt.
Ej, blæksprut, det smager sikkert dårligt. Jeg har aldrig smagt. Ja, det gør det. Men så er det fedt, at jeg får banan. Så, nå. Hvis jeg får. Jeg får et gilde igen, ikke? Jeg skal synes, det er like. Det er faktisk sundt for dig. Ja, det er det. Kom nu. Eller... Vent dog for. Hvad er det? Cola eller 100. Ej, jeg synes, det er synd for dig. Jeg håber, kom nu med noget godt. Du skal have tyk. Hvad er det? Det skulle da ikke have tyk. Man skal kunne se. Nej, William. Ved I hvad, hvordan man skal? Man kan sige sådan her. Det er helt sikkert banan. Fy for helvede. For at sådan skal man Nu tygge. ved jeg, hvordan 100 smager. For at sådan skal man tygge det, okay? Fuck dig. Nej, for at sådan er reglerne. Okay. Sådan er reglerne. Ja, på din tur, jeg lige spise den. Hvis han får et gilde igen. Han får et gilde igen. Kom nu. Ej, jeg er ligeglad. Bare tag hende og prop den i munden. Den skal en helt ind, sgu da. Okay, alle sammen, det er det for videoen, hva'? Det er for videoen, det her. Det er jordbær. Ellers Nej. han reagerer sådan der. Han tog det stille og roligt. Altså, du ved altid godt, han lyver, ikke? Eller, Nej. græder han? Det gør han ikke. Ja. Er du okay? Nå, jeg er Nej. spændt. Kom nu. Ej, jeg får den. Hvad? Den her. Den er orange, den. Hvad gør den? Det er tropisk frugt eller snegl. Nej. Nej, det er det ikke. Jo, det er. Nej, det er det ikke. Jo, det er tropisk frugt eller snegl. Hvor er det vigtigt, mand. Hvor er jeg heldig, mand. Banan eller blæksprut. Den er ikke skidt. Den er. Nej. Jeg synes, siger bare blæksprut smager lidt godt. Ikke banan. Nej, der er ikke godt. Lad mig lige. Nej, den landede ikke på verdens stærkeste. Det gjorde den ikke. Den lå ikke. Nej. Nej, det gør jeg ikke. Nej, stop. Jan, du er helt sikkert heldig. Behøver jeg det her? Bare lad være med at tage de mørke. Jeg er altid heldig. Jeg er altid heldig. Eller... Han får et chili igen, mand. Kom nu. Fuck, hvor er det vigtigt, mand. Ej, Lars! Du får alle. Tandpasta. Lidt tykker med. Fy for helvede med dårlig tandpasta. Ej. Jeg har sådan en lidt blæksprutte plus tandpasta smag. Ej. Jeg har sådan lidt Carolina Reaper, snot og snegl. Og hunde. Kom nu fra den. Hvad er det? Hvad får han? Tak. Var det den? Fuck, hvor er det vigtigt, mand. Yes! Kom nu. Ja, William. Ja, den lå. Det er der snart. Det er du fra, William. Du kan ikke knude. Du kan ikke knude mig. Den er faktisk... Ja, sorry. Skal jeg virkelig gøre det der?
Ja. Der er gået 10 minutter, hvor vi har haft det forfærdeligt. Du kan godt bare stoppe videoen nu, ikke? Nej, hvor jeg vil gerne se dig trække chili igen. Nej. Hvad er det? Snegle og tropisk frugt. Jeg siger bare, at tropisk frugt smager okay, så. Nej. Smager det ikke godt? Vil du have noget mere snegl? Jeg har noget mere snegle til dig her. Okay. Nej, det er mig, der skal dreje, fordi så får jeg ikke chili. Selvfølgelig får jeg så jeg fik chili. Jeg får chili. Nej! Jo. Ej, du Rikke, lad os bare lige på det her også. Nå. Det var hyggeligt, i alle fald, I så den her video. Nej, pisses. Nej, altså. Er det chili? Fuck, det er sagt. Fuck. Men, nej. Du må ikke simpelthen. Heller ikke, når du lige vil så. Jeg må roligt. Jeg fik det også. Du må bare lige. Du kan trække bare lige. Fuck. Woohoo! Ej, fik du også en? Ej, så er vi. Okay. Alle sammen. Nu. Altså, vi skal lige trække noget godt her i stedet for. Okay, jeg synes du er. Okay, kom nu med noget. Pære eller snot? Fedt. Oh my god. Nej, du trækker bare din næse her. Nej. Jeg vil godt stoppe lige for nogle af dem, please. Så er det sidste, og så er det vi ses. Altså, jeg skal høre den sidste, ikke? Ja. Snegle og tropisk. Man kan lige se. Vi ses alle sammen. Du skal like og subscribe for endnu en video, for det her, det var virkelig ubehageligt. Vi ses.